Når man møder et menneske i en psykisk krise, kan det ofte være en voldsom oplevelse, som man bliver skræmt af. Og derfor vælger mange at kigge den anden vej i stedet for at hjælpe. Men man skal ture at blande sig, siger skuespilleren Peter Mygind. Det er ikke længe siden, jeg tog toget ind i byen, hvor der står to. De skulle med toget og hopper ind i toget, og så lige inden toget kører, så siger man, gud, jeg glemte at stemple det her kort. De havde sådan et togkort, som man skal ind foran den der bip-bip-maskine. Han hopper ud, og hun står der, du må ikke gå, du må ikke gå. Og ligesom han hopper ud, så fløjter de, og dørene går i, og der står den her kvinde og bryder fuldstændig sammen. Toget kører jo, og hendes kæreste står ellen og skriger, råber ud, og sidder helt tog fyldt med mennesker, og jeg sidder sådan faktisk 3-5 sæder fra hende, og man kan se derude, hvad der foregår, og har fulgt med i det. Og jeg farer hen med det samme. Træk vejret. Altså, hun får et panikanfald. Nej, nej, nej. Altså, helt og jeg siger, træk vejret, træk vejret, træk vejret. Vi stopper på næste station. Og så står jeg af med dig, og han tager det næste tog, det er helt sikkert. For der kan kun komme et tog fra den her station, men træk vejret. På arbejdspladsen ved de fleste, hvor hjertestarteren hænger, og førstehjælpskassen står. Men det er de færreste, der ved, hvad man skal gøre, når en kollega går i panik, fordi han eller hun har været udsat for en traumatisk oplevelse. Jeg tror, man skulle være forsigtig med at stille en diagnose. I vores gruppe, det var, at vi var faktisk lidt bekymrede for det med at sige, du skal simpelthen tage til kontakt til din læge. Kommer en glad kvinde ind og siger, hun bare sover for lidt. Hun får nogle sovepiller og bliver sendt hjem igen. Mm. Men heldigvis vælger flere og flere at tage et kursus i psykisk førstehjælp. Og det er der god brug for, mener Peter Mygind, der netop selv er blevet uddannet som psykisk førstehjælper hos Tower Stress Center. Der er nogle konkrete værktøjer, som alle burde lære. Altså psykisk sygdom koster samfundet, altså jeg tror det er noget med 10 milliarder kroner i tabt arbejdsforbrug. Der er alt for mange mennesker, der går rundt med depression, angst, stress og andre psykiske sygdomme, som ikke gør noget ved det, og det koster samfundet milliarder af kroner. Men der kan man i hvert fald selv gøre noget. De to instruktører hos Tower Stress Center har siden juni uddannet 50 psykiske førstehjælpere. Og især has. Og det er jo selvfølgelig, som Benedikt også sagde tidligere, at det er fordi, at man kan få psykose af at ryge has. Og holder løbende kurser og gratis infomøder for både virksomheder og enkeltpersoner om vigtigheden af at kunne psykisk førstehjælp og om at integrere den i virksomhedens stressberedskab. Fordi det vigtige er, at lægen virkelig kan mærke, at her er det her handler bare ikke om noget søvnmangel. Det handler om noget mere.